Spring igennem ringen, Sigurd! Det er farligt! Jeg holder den! Hey, Zack, du skal holde mig, du skal gribe mig. Okay. Jeg griber dig altid, Sigurd. Alle sammen laver trommevivl. Og se her er Sig og Zack og Sigurd. Prøv at se lidt på Sig og Zack og Sigurd. De er super. Og ved I hvorfor, børn? Ved I hvorfor vi altid holder sammen? Det er fordi vi er de super dejlige bedste venner! Tak for i dag! Tak for i dag! Tak for i dag! Det var godt nok. Godt, der ikke skete nogen fejl derude, hva'? Super duper. At der ikke var nogen af os, der fuckede op. Ellers så kunne man jo stå og mangle sit cue. Fordi der var en eller anden, der glemte botthornet. Og så er vi tilbage ved det der botthorn igen, eller hvad? Det handler jo ikke om botthornet i sig selv, vel? Det er ligesom princippet i det. Når man regner med en rekvisit, så skal den være der. Uanset om den føler sig ligegyldig eller ej. Ellers så kan man sådan set sige, at man ikke er professionel. Altså, hvad fanden skulle det til for? Han prøvede jeg bare på at hjælpe dig, ikke? Ja, men jeg må så gøre det selv. Derfor så behøver du ikke ligefrem at ydmyge ham, vel? Nej, men er det ikke lidt mere ydmygende for ham, at du hele tiden prøver at forsvare ham, hva'? Han skal måske lære at forsvare sig selv, i stedet for at du altid tager alle hans konflikter fra ham, ikke? Jeg tager sgu da heller ikke hans konflikter. Nej, du tager bare hans botthorn. Jeg tog ikke det botthorn. Vi fik sgu da ikke engang aftale, hvem der skulle give ham det, eller om han selv skulle have det med ind, vel? Han kan sgu da ikke selv have det med ind, vel? Man kan ikke klare det hele selv. Jeg tror altså godt, jeg kan have det med ind selv. Så giv dig for fanden slip på det botthorn! Du skulle for dævlen da kun huske den ene ting! Glem det hvad? Det er da lige meget, ikke? Jeg vil lave et super duper dejligt show som altid. Jeg vil da super duper dejligt gode. Hej, mor. Ja, det går fint. Nej. De har ikke haft ringet endnu, nej. Ja, nu må vi lige se, ikke, mor? Ja. Mor, jeg sidder lige i sminken, ikke? Så kan jeg ikke lige ringe tilbage til dig? Ja, hej. Hvem var det? Det var bare min mor. Nå. Hun lød glad. Mhm. Glad for sin søn. Sin klovnes søn. Ja. Sin søn er en klovn.
Prøv at høre her. Hvis du har noget, du vil sige til mig, så synes jeg, du skal sige det nu, ikke? Så synes jeg, du skal komme lige ud af posen med det. Jeg tror godt, du ved, hvad det her i virkeligheden handler om. Jeg tog ikke det botthorn. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ej. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ej. Jo, du gjorde. Jeg tog ikke det botthorn. Det gjorde du. Nej, jeg gjorde ej. Lad være. Jo, du gjorde. Det var det, jeg ikke gjorde. Lad være. Jo. Nej. Jo, du gjorde. Nej. Jo, Nej, jo, du gjorde. Skal vi ikke bare sige, jeg glemte det? Hold lige kæft, Sigurd. Luk røven, Sigurd! Ja. Du behøver heller ikke at være enig med mig. Nej, men det er jeg kraftedeme heller ikke, vel? For du bad ham om at lukke røven, og jeg bad ham om at lukke munden, og det er 2 vidt forskellige kropsåbninger. Du tror fandme nede med, du har patent på det her lort, ikke? Ja, men ved du hvad sandheden den er? Du er fuldstændig ude af stand til at følge med. Du tror sgu jorden den går under, bare fordi man skal prøve noget nyt, ikke? Fordi noget det skal nyfortolkes. Men ved du hvad? Tiderne de skifter du. Ja, men du står stille. Nå gør de det, var? Skifter de, var? Okay, de skifter. Vil det sige, at folk ikke længere synes, det er skide sjovt med en gummihammer, hva'? Hvad synes du, det her det er sjovt, var? Ja, det gør jeg faktisk, ikke også? En lavkage i ansigtet eller et botthorn, ikke også? De vil altid være sjove, fordi folk, de kender det, okay? De kender det. De ved, hvordan vi klovne, vi bruger vores rekvisitter. De ved det, fordi de har set det lige siden de var små. Og det er derfor, vi ikke skal til at nyfortolke noget som helst. Det skader sgu nok ikke at prøve nogle nye ting en gang imellem, vel? Din verden går sgu nok ikke i stykker, fordi du lige vågner op om morgenen og skal lægge en ny sminke. For en gang skyld, så kan det sgu da være, at du kan lære noget af mig. Lære noget af dig. Det er lige til et nyt nummer, det er. Stur nummer. Lære noget af dig. Ved du hvad, det eneste, jeg kan lære af dig, det er, hvad man ikke skal gøre, hvordan man ikke skal være, og hvordan man ikke skal håndtere sine rekvisitter. Hør og se og sig og så og Sigurd. Prøv at se og sig og så og Sigurd. Hvad fanden skulle det til for? Han prøver sådan set bare på at hjælpe dig. Han da ej, mand. Men du kan ikke kende en hjælpende hånd om, så kom og klaske dig direkte i ansigtet. Vel? Nej, det holder ikke kæft. Så vil du diskutere om det botthorn igen. Ja, der har vi et problem. Nej, vi holder ikke kæft omkring det botthorn. Du kan proppe det op i røven, og så kan du cykle rundt Ved på du hvad? en hjulet Du cykel snakker som en grimt. anden cirkus. Hvor kan du snakke grimt? Men kan du bakke det op? Forstår du det? Milliard, der Ved cykler du på hvad? en cykel. Du skal ikke bare stå Ved du hvad? Jeg vil skide på... Hvad forstyrrer jeg? Nej. Altså, du var helt vildt god derude. Eller, altså, det er jo altid. Ja. Eller, you are super duper dejlige. Godt. Hej. Hej. Fuck det botthorn! Fuck det botthorn! Så skal tingene bare gå i stå, fordi vi ikke har det, eller hvad? Det der fucking botthorn. Lad mig prøve at bytte ud med noget andet. Man kan ikke bare bytte det ene ud med noget andet, medmindre man dybest set ikke ved noget som helst om at være en klovn. Godt så! Jamen, så synes jeg sgu da bare, at vi skal tage livet af posen, hva'? Fint! Så lad os da bare smide maskerne, så træk det op af posen. Godt, det gør vi nu så. Smid ud! Kom! Så er vi kommet til det nu. Okay. Godt! Ja, vent lige. Nej, mor, jeg har ikke tid nu. Nej, hej! Hvad fanden er det, du prøver at sige, hva'? Okay, ja, godt, okay. Hvad så? Så skal du ud, ikke? Så kom med det for helvede. Hvad så? Så er det nu. Hvad siger du, hva'? Okay. Hvad er det, du siger, hva'? Er du klar? Ja, det må jeg høre. Så lyt. Ja, nu kommer det. En er lang, en er tynd, Du. en er grim, en er Du. grøn, en er Sigurd. Du tog det botthorn. Prøv at sige, Hvad? jeg sig og sagt og sig. Ja, du er ikke nogen klovn. Gider du lige at sige det igen? Du. Kan I ikke bare være venner? Du er overhovedet ikke nogen klovn. Thank you.
Hør og se her, musik og sang og Sigurd.